Goddag og velkommen til en præsentation af Monsenso, som var regnskabsaktuelt i går med deres 2020-rapport. Monsenso er jo en udbyder, som har lavet en app-løsning, som forbinder personer med mentale lidelser, deres pårørende og deres klinikker. Og med mig i dag, der har jeg CEO Thomas Lindenborg, og jeg vil egentlig give ordet videre til dig og høre, hvad er I for nogen? Tak skal du have, og velkommen til alle sammen. Jeg tænker egentlig, at i stedet for at jeg nu begynder at fortælle om Monsenso, så kan det være, at du skal vise den her lille video som intro først, og så hopper vi videre ind i min introduktion efter. Det vil jeg meget gerne. Jeg muter lige, og det samme bør du, så vi får bedst muligt ud af præsentationen. Monsenso er en dansk forskningsbaseret virksomhed, som udvikler og leverer en mobil sundhedsløsning, der er klinisk valideret og fokuseret på mental sundhed. Mentale lidelser er den største sygdomsbyrde i verden. Det rammer 125 millioner mennesker i Europa hvert år, og bare 1 ud af 10 får nogenlunde tilstrækkelig hjælp. Vores mission er at skabe bedre mental sundhed til flere mennesker ved lavere omkostninger. Helt overordnet set, der består vores løsning af tre hovedkomponenter. Så der er en app, som bliver anvendt af brugeren eller patienten til indsamling af data, men det har også et behandlingsindhold, så der er noget information og nogle forskellige øvelser til patienten. Den anden hovedkomponent, det er det website eller den webportal, som bliver anvendt af klinikerne, hvor de har et komplet overblik over alle de patienter, som er i behandling. Og den sidste hovedkomponent, det er selvfølgelig sådan en databaseinfrastruktur, vi har, hvor vi sørger for at samle al vores data ind og behandle det. Monsensus kunder er for eksempel kommuner, regioner og medicinalvirksomheder, som bruger løsningen i forskellige sammenhæng. Vi er også med i en række forskningsprojekter, hvor løsningen bliver brugt i klinisk afprøvning. Når vi arbejder med vores kunder, så er det et meget, meget tæt parløb i forbindelse med, at løsningen skal tilpasses til deres behov. Behandlerne skal bruge løsningen til daglig sammen med patienterne, så det er super vigtigt, at de føler sig inddraget og at de tager ejerskab for det. Vi holder workshops, og vi laver træning, og vi laver løbende evaluering. Og så er der en supporttelefon til behandlerne, som de kan ringe til, hvor det er virkelige mennesker, der tager telefonen. Hvis det er et udviklingsprojekt, så er de med allerede i designfasen og i udviklingsfasen, så de kan give feedback hele vejen igennem. Hvis vi kigger på patienten, så er det klart, at patienten får en meget, meget større sygdomsindsigt i, hvordan det egentlig går, i og med, at man samler data sammen hen over tid. Hvis man ser på den kliniske side af sagen, så det, at man har et overblik over de forskellige patienter, som er i behandling, og at vi ligesom fremhæver, hvilke patienter, der kan måske være en risikogruppe, det gør, at klinikerne kan håndtere langt flere patienter og har et meget, meget bedre overblik over, hvordan det går med patienterne. Vores mål er at forbedre kommunikationen mellem patient og kliniker, sådan så vi kan vende behandlingen til at være mere proaktiv og gøre det muligt for klinikerne at give den rigtige behandling til de rigtige patienter på det rigtige tidspunkt. Så er vi tilbage igen. Så er vi tilbage igen, ja, og vi kan jo lige byde velkommen, hvis der er hoppet nogle ekstra til her, som ikke nåede at se introen, eller så er der mulighed for at gense det her, den her event og få den meget, meget fine intro. Så ordet er dit, Thomas. Tak skal du have, og til de sidst ankommende, mit navn er Thomas Lettenborg, jeg er direktør i Monsenso, som er regnskabsaktuel med 2020-resultaterne. Først, som vi hørte i videoen, fordi jeg der var med hele vejen, så har vi jo lavet en løsning, som er rettet mod mental sundhed. En valideret, klinisk valideret software as a service løsning, som er fokuseret på mental sundhed. Og det er det, fordi at mental sundhed er den største sygdomsbyrde, som vi også hørte. Det rammer 125 millioner mennesker i Europa hvert år, og vi gør simpelthen ikke et godt nok job til at hjælpe de mennesker. Så det er et voksende, og i særdeleshed måske, også her i covid-19-tiden, det kender vi godt til fra medierne, et voksende problem, og det er ikke løst. Vi har 8 års forskning og udvikling bag os nu. Det fortsætter vi med at være engageret i forskning og udvikling. Vi kommer oprindeligt ud af IT-universitetet og et europæisk forskningsprojekt, som hedder Monarch, og et spin-out af det. Og vi fortsætter med at være involveret i forskning. Men vores mission er at være et kommerciel, eller vores mission er at være en kommerciel virksomhed, som lever af kommercielle kunder, og det er vi også lykkedes godt med i 2020.
Vi har CE-mærket vores løsning, og vi er ISO 13485 og 27001 certificeret. Og det er vi, fordi det er en vigtig differentiator i markedet. Fordi jeg der ikke er helt med i de her termer i sundhedsteknologi, så er det faktisk ret vigtigt, navnligt måske i 2021, at have taget det her step, fordi Medical Device Regulation træder i kraft, og der kommer nogle øgede krav til, hvad man skal leve op til, for at kunne levere den her type løsninger til sundhedssektoren. Vi har lavet proof of business, både med farmaceutisk virksomhed og med regioner og kommuner i både Danmark og i udlandet. Og så har vi et erfarent management team, et erfarent team i det hele taget, som jeg kommer ind på senere, og også et board, som er særdeles erfarent til at støtte den her internationale vækstrejse, som vi tog. Vi listede firmaet på Nasdaq First North her i Danmark i juni, og det er altså en opfølgning på den plan i virkeligheden, som vi er for i dag. Første billede her, lad os lige dvæle lidt ved det. Det handler jo om patienter eller om brugere, og dem, som er ramt af mentale lidelser. Og vi giver jo altså en app til patienter, også til pårørende, som du startede med at sige, som gør, at patienter og pårørende kan kommunikere bedre med de klinikere, som måtte hjælpe dem i deres behandling. Og det gør vi både inden for bipolar lidelse, som står her, og det gør vi også inden for en lang række andre lidelsesområder, depression, skizofreni, borderline, misbrugsbehandling, både for opioid og alkohol. Vi er også gået ind i det, man kan kalde forebyggelsesindsatser i kraft af et pan-europæisk forskningsprojekt, som kommer ind på lidt senere her i 2020. Og måske skulle jeg så bare lige spørge sådan ganske lidt et dumt spørgsmål, men for os, der måske ikke kender så meget til, hvad er det egentlig helt præcis, at I kan med jeres app, som ikke andre vil kunne gå ud og gøre lige så effektivt og lige så hurtigt? Det er et godt spørgsmål. Tak for det. Vi forbinder patienter eller borgere via en app med deres klinikere. Patienterne og borgerne får lejlighed til både at svare på deres dagbogsskemaer, som faktisk bruges bredt i psykiatri og misbrugsbehandling i behandlingen, så de let, fleksibelt, diskret kan svare på deres spørgsmål om, hvordan de har det, hvor godt de har sovet osv. Vi kan også indsamle sensordata fra telefonerne og fra wearables, som kobles til løsningen, sådan så man let kan indsamle sundhedsdata og adfærdsdata på de her borgere, som siger noget om, hvor godt det går med dem. Det kan klinikerne se på distancen og dermed få et mentalt røntgenbillede, som gør, at de bedre kan give den rigtige behandling til de rigtige patienter på det rigtige tidspunkt. Derudover så giver vi også patienterne noget hjælp til selvhjælp mellem konsultationer. Og det gør vi altså med en klinisk valideret løsning. Og det differentieres fra de øvrige. Det er, den er brugt i et antal forskningsprojekter, og vi har også hævet baren ved at lade løsningen CE-mærke og lade os ISO-certificere. Hvis vi kigger lidt på 2020, så er highlights derfra 9 millioner i omsætning, som er en vækst for 8,7 millioner i 2019. 76% af vores omsætning kom fra internationale markeder. Vi har haft en 78% vækst i det, vi kalder kommerciel omsætning, og det er fordi, vi differentierer lidt mellem vores engagement i forskningsprojekter, vores partnere og så vores kommercielle omsætning. Og det, vi siger, det er, at fremadrettet, så skulle vi gerne leve af vores kommercielle omsætning, og det var vores mål, da vi introducerede Consensus på Nasdaq First North, og derfor er det godt at se, at vi har haft en så stor vækst på det område. Vi har brugt provenyet fra vores IPO på at investere i de ressourcer, der skal til for at støtte vækstplanen. Det var også det, vi sagde, vi ville gøre. Nu er vi 19 medarbejdere, eller i udgangen af 20 var vi 19 medarbejdere. Vi arbejder nu i 12 lande. Det er, skal ses i forhold til 9 lande i 2019. Og for de af jer, der måtte have læst de nyheder, vi har sendt ud i løbet af det sidste halve år, så vil vi også se, at der faktisk kommer flere lande til. Og alene, jeg tror, vi har nævnt alene 15 lande i vores nyhedsmeddelelser, som er kommet ud. Og det betyder altså, at vi kommer til at fortsætte med at ekspandere i nye lande.
Vi åbnede et datterselskab i England, og det gør vi, fordi at vores plan er, som vi også skrev i virksomhedsbeskrivelsen med noteringen, at vi vil være fokuseret på det danske og det britiske marked direkte og arbejde med regioner og kommuner for health and social care. Og så vil vi gerne internationalt arbejde med partnere, og de partnere, det kan egentlig være to slags partnere, det kan være farmaceutiske virksomheder, men det kan også være nogle private aktører, som leverer services, og hvor vores produkt ligesom hjælper til at digitalisere de services, de leverer, altså psykolog- og psykiatriaktører, kliniske providers. I forbindelse med IPO'en, så rejste vi 20 millioner kroner, og heldigvis, og det er vi meget glade for og ydmyge i forhold til, så fik vi godt 2.200 aktionærer med, og der var en god interesse for aktien. Hvis vi kigger på de her nøglebegivenheder, som vi har fundet sted over det sidste halve år i virkeligheden, siden vores børsnotering i juni, så startede vi allerede i juli og august med at eksekvere på den plan, vi lagde i forbindelse med børsnoteringen, og fik både en CFO og en marketingansvarlig ind, og i øvrigt nogle flere kolleger ind, både i udvikling og i support. Vi skrev en aftale på godt 10 millioner kroner med en global farmaceutisk virksomhed, om at supportere det, man kalder real-world data, det vil sige indsamle data om patienter som en del af nogle kliniske studier på tværs af 9 lande. Det var 2 forskellige studier på tværs af 9 lande i den her år. I august der lavede vi også en aftale med både en privat aktør, der hedder Pano, om at levere sådan nogle back-to-work services. Altså de leverer nogle både psykiatri og socialfaglige ydelser, og så er de supporteret af vores løsning, således at de her borgere de bliver bedre rustet til at komme tilbage til arbejde. Og vi skrev også under på en pan-europæisk forskningskonsortieaftale på et projekt, der hedder Go Green Routes, som handler om at opfordre individer til at bruge grønne løsninger i byer og måle på den mentale sundhedseffekt af at tage cyklen i stedet for at tage bilen, at bruge parkerne i stedet for at bruge Vesterbrogade. I september og oktober udvidede vi organisationen yderligere og fik både CTO, og altså teknisk direktør og også produktdirektør ind, og vi har også tilføjet salgsressourcer og udviklingsressourcer til organisationen. Oktober fik vi som sagt etableret et kontor i UK, og i november der fik vi startet rekrutteringen i et projekt til unge i forebyggende sammenhæng, som handler om at bygge emotionel kompetence blandt unge. Så det er relevant i den her tid i COVID-19, hvor en del unge mennesker er låst fast derhjemme. Og der startede vi rekrutteringen i 4 forskellige lande. Den er i øjeblikket op på 1.600 deltagere i det her forsøg. Så det er ret imponerende, at vi har formået at gøre det trods COVID-19. Og i december der fik vi endnu en aftale med en farmaceutisk virksomhed om at implementere vores løsning i Mellemøsten. Så endnu et nyt geografisk område for os. Så det var en af de korte highlights af nøglebegivenheder. Hvis man så tager og kigger de her nøglebegivenheder, så kigger lidt frem, Thomas, og så siger, at I vil også ud i jeres meddelelse og sige, at I skal fortsætte vækstrejsen. Måske kan du prøve at sige lidt om, hvordan skal vækstrejsen fortsætte, og hvordan får I etableret jer på flere markeder? Altså i første omgang, så vil vores fokus være på Danmark, UK, og det er det, vi har bygget organisationen til, så vi får et ordentligt greb om Danmark og UK, og ekspanderer vores tilstedeværelse der. Og så vil vi fokusere på at arbejde med partnere internationalt, farmaceutiske virksomheder og private aktører, som kan bruge den her løsning til at komplementere deres services. Så du kan sige, bredere end Danmark og UK, så er det egentlig tanken, at det er et partner, spil vi er ude i, altså en go-to-market plan, hvorimod i Danmark og UK for 21 er vores fokus, og det, der skal bidrage til, at vi skal nå en vækst på 70%. Okay. Jeg nævnte det her EQWeb-projekt for unge, som er i
gang med at rekruttere unge mennesker til studiet, og det er et projekt, som vi laver sammen med University of Exeter i England, og det her det er blot et quote fra Ed Watkins, som er den primære person på det projekt, og hvor vi er ude, altså fire lande, både i UK, Belgien, Tyskland og Spanien, og rekrutterer borgere til det. Hvis vi kigger på vores tal i 2020, som sagt, omsætning op på 9 millioner, hvilket var helt i en lille smule over de forventninger, vi sagde i forbindelse med vores børsnotering. Vores EBITDA står her på 2,3 millioner kroner negativ, og der havde vi faktisk forventet omkring 4 millioner. En del af det handler om, at vi har ændret i regnskabspraksis, og en anden del handler også om, at vi har faktisk aktiveret flere, altså har flere udviklingsomkostninger, som vi har kunne aktivere som en del af årsafslutningen. Hvis vi kigger på de øvrige tal her, så synes vi også, det er positivt at se, at vi faktisk har haft et positivt cashflow på 2,9 millioner fra driften. Det er også værd at bemærke. Vi har holdt en bruttoavance på et højt niveau, og vores kommercielle del af vores omsætning er som sagt steget kraftigt fra 3,8 millioner til 6,7 millioner i 2020. Vi har investeret i udvikling, R&D, og det kan I se her med 5,9 millioner i totale investeringer, og vi er altså kommet op på en medarbejder. Yes, Thomas, et spørgsmål, vi har fået ind fra en af lytterne, det er lidt på, om når man nu kigger på jeres software, er det så sådan en one size fit all, eller skal den tilpasses individuelt til hver patient? Nej, det er et godt spørgsmål. Vores løsning sælges som en B2B-løsning, altså til klinikker eller til forskningsinstitutioner eller til regioner, kommuner eller til farmaceutiske virksomheder. Så vi sælger ikke til den enkelte borger eller den enkelte patient. Vi sælger en konfigurerbar løsning, som sættes op til den klinik, det projekt, som den skal bruges til. Og så er det egentlig, og så kan man konfigurere forskellige patientgrupper i den her løsning her, sådan så når en patient med skizofreni kommer ind i en klinik, så får de når de logger på appen, så vil det være det skizofreni relevante indhold, der ligger i appen, både hvad angår de spørgsmål, som de måtte få dagbogsskema her, men også i forhold til den hjælp til selvhjælp, de øvelser, den psykoedukation, som vi kalder det, træningsmateriale, der måtte ligge, som de kan tilgå mellem konsultationer, det vil være tilpasset det lidelsesområde, vi har. Og så er der yderligere et niveau, hvor det faktisk kan tilpasses den enkelte, hvor der er nogle ting, som borgeren selv kan gå ind og ændre på os. Okay, så der ligger lidt, man som borger selv kan gøre noget. Hvor meget er I involveret i det? Jamen det er sådan, så når vi sælger en løsning, så har vi altid en workshop. Den kan være online som her, og det har det jo i høj grad været i år. Men det var det faktisk allerede inden. Det er ikke fordi, at måden at arbejde på her under covid-19 har været markant anderledes for Monsenso, for vi har solgt løsninger flere gange, uden nogensinde at møde de mennesker fysisk, som vi har solgt til. Og allerede inden covid-19, der solgte vi også via til. Og konfigurerede også løsninger. Så det handler om, at vi sætter os ned og snakker med den forretning, vi skal implementere det her med, og siger, hvordan skal det sættes op hos jer, ud fra det, som vi har i forvejen, og laver vi en workshop med dem, og så konfigurerer vi det selv på den måde. Og så er der nogle ting, vi selv kan konfigurere også. Okay. Hvad så med jeres nye kollegaer i UK? Skal de supportere potentielle partnere, eller skal de sælge direkte? Det er en kombination. Der er nogen, der skal koncentrere sig om det britiske marked, og nogen skal hjælpe til internationale partnere. Hvad med hensyn til hvis man kigger på den aggregerede database, er det noget, I har indblik i? I får et bedre større overblik i, så I ser mere, end hvad enkelte behandler kan se, eller kan I se det samme? Vi kan ikke se data, fordi det her det er jo personhenførbare data, og det vil sige, at vi sidder ikke og kigger ind i data. Det gør man ganske simpelt ikke. Den måde, det fungerer på, at man laver databehandleraftaler, og der behandler vi data på vegne af den kliniske praksis, som vi arbejder med, og på vegne af den kunde, vi arbejder med.
Så på den måde kigger vi ikke ind i data. Vi kan godt se aggregerede, anonymiserede data og trække rapporter ud og analysere på det. Og det er jo en del af det fremtidige arbejde også. Og en del af vores vision er jo, at frem mod 2025, som vi skriver i regnskab, der vil vi gerne bruge den her data til at skabe mere intelligens i løsningen, sådan så vi proaktivt bruger data til bedre at anbefale, hvad patienter skal gøre og hvad klinikere skal gøre for at opnå det bedste resultat. Yes, okay. Hvis vi går lidt videre, så Outlook for 2021, vi har allerede talt om det, så forventer vi en omsætning i størrelseorden 14-16 millioner kroner, hvilket svarer til en ca. 70% vækstrate. Det kommer fra eksisterende projekter, som vi allerede har i gang, og så kommer det fra nysalg. Og der er også nogle projekter, der skal sælges her, og det vil sige, at i en COVID-19-situation, så er der selvfølgelig en vis usikkerhed i det, det skal man tage. Vi forventer, at EBITDA i størrelseorden minus 4,8 til plus 5,6 millioner. Og det er altså også i en line med det, vi sagde i forbindelse med. Et andet citat her, det er fra Lars Kessing, som er professor i psykiatri i Region Hovedstaden. Vi var også ude her for nylig og fortælle om et nyt projekt, som sker i forlængelse af vores mangeårige samarbejde i Region Hovedstaden inden for bipolar depression, hvor vi nu laver et nyt forskningsprojekt. Det er en del af vores almindelige støtte af Region Hovedstaden praksis også, men der laver vi et forskningsprojekt, som endnu bedre skal kunne bidrag til at forstå, hvad der virker bedst på de enkelte patienter, og bruge data mere intelligent i den sammenhæng. Vores team består af de her 19 mennesker, og vi sagde jo, da vi gik på børsen, at det, vi skulle bruge pengene til, det var at bygge organisation, investere i mennesker for at støtte den internationale vækstrejse. Og vi har de her 19 medarbejdere, som kommer fra 6 forskellige lande, mere end 80 års akademisk baggrund ligger der til grund for det her. Og det er altså personer, der både har kommerciel erfaring, der er kliniske personer, klinisk erfaring bag det, der er teknisk erfaring bag det her, og selvfølgelig så vi udvikler selv forskning. Vi har et erfarent management team og et erfarent board. Vi har i løbet af året her tilføjet de ressourcer på management-siden, som vi mente var relevant. Rigtigt for at støtte den her videre vækst, og jeg vil gerne sige, selvom der står nogle fine titler her, så er der rigtig meget jorden og neglene, hvis de her mennesker her forstørrer, er vi heller ikke. Så vi har alle sammen en rigtig operationel rolle også. Og på bordet, der har vi jo dels nogle kendte ansigter, og så har vi fået både Jakob Hahn Mikkelsen ind, som er VP i NNIT, og kommer med en god baggrund fra at sælge og levere løsninger til både life science og til healthcare, som lige præcis er det, vi gør også. Og så har vi fået Peter Høngård Andersen med, som er tidligere VP i Lundbæk, og i øvrigt også Pensionsfonden. Så der får vi yderligere styrket vores ressourcebase med både farmaviden, neurologividen og innovationsviden. Så det er egentlig det team, vi kigger på, som kan levere den vækstplan. Thomas, lige inden du går til det her næste meget fint citat her, så kunne jeg godt tænke mig at høre dig lidt på, om du kunne give lidt mere farve på det her 21 outlook, hvor du for eksempel ser nogle store stigninger i omkostningerne, om du kunne give lidt mere på den bagkant? Altså vores omkostningsbase er drevet af organisationen. Langt størstedelen af vores omkostninger, det handler om, at det er de omkostninger, vi har til medarbejdere. Så er der noget husleje, så er der nogle hostingomkostninger og en lidt licensomkostninger til at drive platformen. Men langt størstedelen, det er medarbejdere. Og det vi jo sagde i forbindelse med børsnotering, og det holder vi fast i, det er, at vi vil gerne investere i både salg, fordi det er vigtigt, det er det, der skaber væksten. Vi vil også investere i udvikling, fordi vores produkt, det skal blive ved med at være ledende i det her område, i det her domæne. Og så vil vi også investere i implementeringssupportressourcer, fordi det her med at få kunderne ombord, vi talte om det tidligere, at lave de her workshops, konfigurere det rigtigt, følge op på, at det bliver brugt, hjælpe dem med at få det brugt,
en ret vigtig disciplin i software as a service sammenhæng. Så derfor er det faktisk lidt en tredjedel, en tredjedel, en tredjedel split mellem de tre discipliner, altså salg, udvikling og implementering. Tak. Håber det besvarer spørgsmålet. Yes. Og ellers vil jeg sådan set bare afslutte præsentationen med lige at vende tilbage til patientvinklen, for det er jo det, det handler om. Det handler om at give bedre mental sundhed til flere mennesker, til lavere omkostninger og hjælpe de aktører, der er i det her område, til at opnå det. Og når jeg siger de aktører, så er det jo både pharma, det er regioner, kommuner, trusts, social care i UK, og så nogle private aktører, der leverer det. Så med det håber jeg, at de af jer, der ikke er med allerede, vil være med på vækstrejsen, og ellers så vil jeg rigtig gerne tage imod jeres spørgsmål. Jamen, vi har fået et spørgsmål ind også, der handler lidt om konkurrencen i markedet. Hvordan ser du på den, når man nu kigger på de typer produkter, som I er involveret i? Altså, vi ser konkurrence fra forskellige vinkler. Det betyder ikke, at vi støder head-on på dem så ofte. Men der er nogen, vi særlig grad holder øje med, og det kommer fra sådan et internetbaseret kognitiv adfærdsterapi-område, og har leveret sådan nogle adfærdsterapi-programmer gennem flere år, også inden mobil sundhedsløsning rigtig tog fart. Så de har været i gang lidt længere, end vi har. Dem holder vi øje med, det er sådan nogle som SuperCloud og Mind District og så videre. Dem ser vi som konkurrenter, dem holder vi godt øje med. Så har vi en anden kategori, som jo er dem, der kommer fra consumer-delen, altså Headspace Calm, fordi de leverer jo også en hjælp til de her borgere. Men de er ikke en konfigurerbar løsning, som sælges ind til sundhedssektoren og hjælper sundhedssektoren. Endelig så er der nogen, der leverer løsninger, som faktisk også inkluderer services. Og vi leverer jo ikke psykiatri eller psykologiservices eller sociale så. På den måde, så vi er en partner for dem, der leverer de her kliniske ydelser og hjælper til at gøre det mere effektivt. Så vi er ikke en konkurrent, men det er der nogle andre, der er. Endelig så er der også nogen, der er rene forskningsdataindsamlingsplatform, som nogle gange støder på i rene forskningsprojekter. Men vi forsøger at differentiere, som jeg sagde tidligere, ved en solid forskningsbase, ved at have certificeringer på plads, mærkning på plads, og så ved at have den her konfigurerbare platform med en rigtig god mulighed for at indsamle patientrapporterede oplysninger. Du har også talt lidt om brugervenlighed. Og i den forbindelse kunne det måske være interessant at sådan vide lidt om, hvor hyppig er det, at I ser en patient, der så falder fra, altså simpelthen bliver for syg, får en sygdomsprogression, der gør, at man ikke bruger jeres løsning. Og hvad så? Det sker med jævne mellemrum, men det i sig selv er også et signal til klinikere. Altså hvis nogen er så syg, så de ikke længere interagerer med løsningen, så er det jo også et signal til en klinik. Den store forskel er, at her har man faktisk en chance for at vide det. Det har du ikke ellers, hvis du ikke bruger den her type værktøj. Så du rammer sådan set ned i noget rigtigt. Der kan godt være perioder, hvor nogen kommer i så dyb depression, så det er simpelthen uoverskueligt at bruge 30 sekunder på at besvare sit dagbogsskema, eller gå ind og lave de øvelser, som man har bedt om. Men det er jo også, et signal til sig selv. Og et signal, som man kan bruge til at række ud, og vende et ellers lidt reaktivt behandlingsparadigme til et proaktivt. Hvad med jeres produkt i forhold til forskning? Er det noget, I har tænkt ind, eller er det noget, der kunne komme på tale? Det bruges allerede jo i forskningsprojekter til som en dataindsamlingsplatform i virkeligheden. Okay. Altså vi er engageret i forskningsprojekter, hvor det handler om at forsøge at indsamle biomarkører for at forstå bedre, hvorfor virker medicin på nogen. Vi har for eksempel et Horizon 2020-projekt, der hedder Arlink, som går i starter forsøg nu her i første halvår af 2021 på tværs af en række europæiske lande. Der forsøger man at undersøge, hvorfor virker lithium-præparat på nogle patienter og ikke på andre.
Og der indsamler vi data og forsøger så i øvrigt også at minde patienterne om, at de skal tage deres medicin, for uden at de tager medicin, det kan man faktisk ikke bruge studiet til noget heller. Og det ligger jo også inde i den her app, der er jo også en påmindelse om både at tage din medicin, om at lave øvelser, om at holde øje med, hvordan du har. Hvis vi så kigger lidt igen på noget af det finansielle, hvad med jeres burn rate? Hvor længe har I penge til, Thomas? Som vi sagde i forbindelse med børsnoteringen, så er det jo ikke planen, at vi skulle rejse kapital, men det er klart, at vi yderligere. Men hvis vi støder på muligheder, som vi synes er store, og vi derfor synes, at vi har brug for kapital, så er det jo en mulighed. Det er jo det man kan, når man også er på børsen. Så kan man jo gå ud og rejse kapital. Man ser nogle muligheder, man synes er rimelige at kapitalisere på. Og det kan jo også gå den modsatte vej, og ikke gå som præsten prædiker, og så kan vi også være nødt til at gøre det. Det håber vi ikke bliver tilfældet, men det kan også være en mulighed. Vi havde jo 12 millioner i kassen i slutningen af året, og det vil sige, at de 20 vi fik ind, der brugte vi jo 3-4 stykker på, 3,4 tror jeg det var, til at betale vores lidt dyre lån af til Vækstfond. Så vi har faktisk ikke brugt så mange penge endnu. Så vi føler egentlig, at vi har godt fat i den ende. Så måske lige et sidste spørgsmål, inden vi runder af. En spændende vækstrejse, I står overfor. Men kunne ikke forestille sig, at det kunne betyde, at Monsanto også er en opkøbskandidat for andre aktører? Man kan forestille sig alle mulige scenarier. Det vil jeg helst ikke begynde at spekulere i, men det er da klart, at det er der sikkert nogen, der det er ikke vores fokus at lave en exit. Vores fokus er at skabe en dansk virksomhed. Skabe en virksomhed, som gør noget godt, både for patienterne, for klinikerne, sundhedssystemet og for aktionærerne. Og det har heldigvis også indtil nu været en rimeligt god rejse for de tidligere aktionærer, det er vi ret glade for. Helt sikkert. Jamen, hvis ikke der er flere spørgsmål af det, så tror jeg, vil lade det være det sidste. Og så vil jeg sige stor tak til Thomas for at berige os lidt både på 2020-rapporten og give os en bedre indsigt i Monsanto. Tak. Tak skal du have, og tak for jeres deltagelse.